Det første vi skal gøre, når vi skal hænge kortet op, det er, at vi placerer hele kortet ud på bordet. Og så kan vi se her, at alle delene de klikker perfekt ind i hinanden her. Og jeg behøver ikke lige bruge nogen skabelon, som også følger med, fordi jeg har hængt det op et par gange. Men som man kan se, så passer alle delene i hak med hinanden. Næste skridt det er så at finde ud af, hvor kortet skal hænge på væggen og måle op. Her måler vi afstanden mellem de to hjørneskabeloner. Der står på den guide, som følger med, hvor lang afstanden skal være mellem de to i forhold til hvilken størrelse kort du har. Så skal der sættes tape på det første stykke her, Alaska. Og det første stykke det passer ind i skabelon nummer 1, som er ude i venstre. Og som I ser her, så Canada og USA klikker lige ind i. Der kommer Mexico og Sydamerika. Så går vi over til skabelon 2, hvor vi starter noget Rusland. Og som vi kan se her, så passer alle delene stadig ind i hinanden. Du har lige samlet det på bordet, så det skulle være ingen problem at få hængt det rigtigt op. I forhold til øerne, så følger der en guide med her, som du kan se, hvor du kan se alle navnene på de små øer og hvor de skal være. Og til slut så er det bare at placere verdens have og andet tilbehør, flag, skibe og fly. Så håber jeg, at du bliver glad for dit nye verdenskort. Har du nogle spørgsmål til, hvordan man hænger det op, så tøv ikke med at sende mig en mail.